Hallo, så god og god denne, og velkommen til den her lille video, hvor jeg gerne gider lige forklare, hvorfor jeg har været så inaktiv, selvom det lyder lidt utroligt, når man tænker på, hvor aktiv jeg var lige før det endda. Ja, nu er det omkring cirka 2 måneder siden, jeg sidst har lavet en video, og det er ikke min gode vilje, bare lige for at sige det. Jeg har gerne gider lave videoer, men jeg har haft ufatteligt travlt med både studier, og så har der også været nogle familieproblemer, der er dukket op, som og har taget meget af mit fokus her på det sidste. Men for det første, på mit studie, jurastudiet, der er jeg kommet til det tredje semester, og det er åbenbart et semester, som er, hvor man bare har mega travlt med nogle fag, som er ufattelig tunge og fylder ufattelig meget. Så det er ligesom det, der primært taget mit fokus, og så har jeg på en måde stadig kunnet lave lidt videoer på det tidspunkt. Men så kom eksamensperioden, hvor det hele bare gik op i, der var bare ikke tid mere overhovedet til noget som helst. Hverken fritid eller noget andet, end at bare at læse bøger omkring, hvordan man, hvordan panderettigheder fungerer. Og det har været tungt, men nu er min eksamen over. Så nu er der lidt mere frirum til mine sideaktiviteter, som er at lave videoer. Og så er der selvfølgelig også kommet nogle familieproblemer, som igen også har taget noget mere tid fra mig, som har gjort, at jeg ikke lige kunne nå at lave nogle videoer her de sidste par uger. Generelt set, så er det ligesom min forklaring der egentlig bare, at jeg har ikke haft noget tid overhovedet. Jeg har ikke engang begyndt, at arbejde på den næste af den der 5 minutters overtrædelse, som er den nye serie, jeg har arbejdet på. Som jeg er lidt ærgerlig over, men sådan er det bare. Der er ikke så meget at gøre ved det, men forhåbentlig så får jeg lige styr på alt det her. Og udover det, så er der egentlig ikke så meget at sige. Altså, jeg gider bare lige i hvert fald lige lave en video, der forklarer, at jeg stadig er her, og at jeg ikke er holdt op med at lave YouTube-videoer på nogen måde, og at det bare har været lidt travlt her på det sidste, og det er primært det. Og jeg kan ikke love endnu, om der kommer til at være oftere videoer eller noget som helst på min kanal. Nogle af jer ved godt, at jeg på et tidspunkt så lavede jeg lige frem 2 videoer per dag, men det har ændret sig meget drastisk her på det seneste, efter jeg begyndte på mit studie. Og det er ikke noget, jeg vil lave eller love at lave om på, at der kommer til at være oftere videoer, men jeg vil i hvert fald prøve at se, om jeg kan lægge noget mere hyppigt ud i ny og næ. Og jeg ved så ikke, hvad det skal være endnu, bare lige for at sige det. Og om jeg kan overhovedet, fordi at det kommer lidt an på, hvor travlt jeg får i det næste semester. Jeg har nemlig fået ferie nu. Og den blev så også lige berørt af det der med familieværket. Som jeg ikke vil gå så meget i dybden, fordi det er lidt for privat for mig at dele på kanalen, i hvert fald på nuværende øjeblik. Og jeg ved egentlig ikke ellers, hvad jeg skal sige. Det er egentlig det eneste formål med den her video, er egentlig bare det, jeg har sagt nu. Så jeg tænker ligesom at slutte den her video af, og lige hurtigt sige, at jeg kommer til at fortsætte med at lave videoer i fremtiden. Og helt klart fortsætter jeg med den her 5 minutters overtrædelse serie, som jeg påbegyndte her for et par måneder siden. den fortsætter i hvert fald, der er ikke nogen tvivl der. Det er noget, jeg holder af, og det åbner noget, som I også kunne lide, så er der i hvert fald ikke nogen grund til at holde op med det. Yes, skal vi så ikke sige, at det var det for den her gang, og så vil jeg egentlig bare slutte den her video af, og håber I har en fortsat god dag, og kan I hygge alle sammen, og farvel.